Kan du lige prøve at fortælle, hvad der skete, da du blev frihedsberøvet af politiet? Jo, det vil jeg gerne. Altså, jeg kommer kørende så langt fra spærrezonen, jeg overhovedet kan forestille mig, jeg kan være. Og så viser det sig, at politiet har simpelthen lavet af chikanøse årsager et lille ekstra vestliggående indhug i spærrezonen, som udvider den til, at den eneste trafikåre, som er længst væk fra folkemødet, den også er en del af zonen, af spærrezonen. Og så sagde jeg, okay, jamen, så det er 20 meter den vej, at du er passeret, sagde de så. Sagde jeg, okay, jamen, så går jeg 20 meter ud af zonen igen, sagde jeg så. Nej, nu er du frihedsberøvet kl. 11.07, indtil indsatslederen kommer frem, sagde de så. Og så sagde jeg, altså det kan jeg altså ikke se, hvordan er proportionalt, fordi jeg har jo åbenlyst ved en fejl bevæget mig 20 meter ind, og når jeg så bliver gået op bekendt med det, så vælger jeg så at sige, så går jeg selvfølgelig ud igen. Hvor er det, de siger, at grænsen går henne? De siger, at grænsen går der, hvilket er absurd, fordi der står på kortet, jeg har fået i påbuddet, at det er der, hvor Masseløkkevej starter, og det er derover. Okay, så hvis du går herover, altså lad os sige, nu kommer jeg lige herover. Ja. Hvis de siger, at jeg står her, og der må du ikke stå, fordi det er farligt, men hvis du står her, så er det ikke farligt. Men er det okay. En ny information? Det er da helt klart en ny information, fordi der står jo på det påbud, jeg har fået. For det første er der en hel masse koordinater, som er fuldstændig umuligt at decifrere for en normal borger. Og så det kræver, at jeg har en eller anden særlig app og uddannet i navigation for at kunne læse dem. Men så er der angivet nogle veje på et grynet kort. Og der er angivet, at det er Masseløkkevej, Strandvejkrydset, som er der, hvor zonen den starter. Nu kan vi så forstå, at politiet de siger, at det her, hvor der er 42-44, at zonen starter. Så du siger, at de har simpelthen skubbet i forhold til, hvor du må stå i løbet af dagen? Jeg siger, at de har skubbet zonen, men også, at den er jo defineret på så uklart måde, at der ikke er nogen som helst normal borger, som kan forstå det. Og et krav for at påbyde lovligt, det er jo en normal borger, som jeg jo er i forhold til at læse kort, kan forstå det. Jeg tænker, at man behøver hverken være jurist eller særlig uddannet for at kunne se, hvor absurd det er. At det jo ikke er sådan, at det bliver mere eller mindre farligt af, om jeg står på den ene eller anden side af det. Og det betyder jo så, at det i virkeligheden er et spørgsmål om, at Mette Frederiksen vil i hvert fald ikke have, at jeg er tæt på hende af politiske årsager. Og det er det, der er grunden til, at det er lavet sådan. Og det synes jeg er et problem, fordi det er jo ikke afgørende, om man er enig med mig eller ej. Det afgørende er jo, at hvis man kan gøre sådan her mod mig, så kan man også gøre sådan her mod alle andre. Og det tror jeg sådan set, at de fleste danskere kan se, at det er der et problem ved, at politiet fuldstændig arbitrært bruger politilovens paragraf 5 på en måde, sådan at folk, der intet har gjort, det er jo ikke mig, man er bange for at lave urolighed, og det er fuldstændig anerkendt. Man mener ikke, at jeg kommer til at lave noget farligt. Jeg har aldrig dømt for nogen personfarlig kriminalitet overhovedet. Man mener, at det er andre, der vil gøre noget farligt, og på den baggrund skal jeg holde mig væk. Hvis du stiller dig her og vælger at gøre det, du gør, så er det jo ikke kun dit eget liv, så der er i fare, men også andres. Altså, hvordan skulle det foregå anderledes, hvis det ikke skulle foregå sådan, at det er dig, der bliver holdt ude? Jeg har foreslået politiet, at ligesom i et folkemøde 2019, så kan man benytte Kongeskærskolens lokaler, som er meget, meget nemme at sikre med en politivagt med maskinpistoler rundt omkring. Og så er det kun folk, der bliver scannet og legitimerer sig, der kan få lov til at komme ind og se debatterne inde i skolelokalet. Det er da for alle en langt sikrere måde at gøre det på. Så er jeg ude af syne, for nogen ude af sind, og dem, der har lyst til at høre, hvad jeg har at sige, de kan komme ind, og dem, der ikke har, de kan blive væk. Men hvorfor skulle de bruge så mange penge og mandskab på at netop mandsopdække dig inde på en skole? Jeg mener, der er ikke nogen andre steder, man kommer op her, hvor man ser, at politiet står rundt om en person, der skal lave et event. Hvorfor skulle de netop gøre det med dig nede på en skole? Altså, nu er det jo sådan, at hele pointen med ytringsfriheden i grundloven, det er jo, at politiet forpligter sig til at beskytte mig og dig og alle andre til gengæld for, at vi for eksempel ikke selv bevæbner os og ikke selv har en milits med skydevåben. Så hvis det var sådan, at loven tillod, at jeg bevæbnede en hel milits på 200 mand med skydevåben, og jeg selv gik rundt med en maskinpistol, så skulle de ikke bruge nogen penge på det. Men vi har jo altså konstrueret systemet på den måde, at staten har besluttet, at den gerne vil bruge penge på det, til gengæld for, at jeg så lader være med at have noget våben på mig selv. Så det er derfor.